Velkommen til den her lynhurtige video. I den her lynhurtige video vil jeg lige fortælle 2 ting. Den ene ting, det er tak for de der 8 subscribers. Det gør mig virkelig glad. Men hvis I kunne gøre mig rigtig, rigtig glad. Der er nogle videoer, inden jeg havde min kæreste. Min smukke kæreste, der hedder Rasmus Mikkels Brock. Inden jeg havde ham, der havde jeg nogle videoer inden. Og hvis I kunne gøre mig virkelig glad, det er, hvis I kunne like de der sidste videoer inden. Det kunne gøre mig virkelig glad, men ellers tak for de der 8 subscribers. Men egentlig så vil jeg lave den her video på grund af, at sidste weekend, der havde jeg egentlig tænkt mig at lave en video, hvor jeg skal til Lykkekop. Men jeg nåede det sgu simpelthen ikke, og det må jeg altså meget undskylde. Men nu får jeg lige lavet den her hurtige video. Og Lykkekop, det gik rigtig, rigtig godt. Jeg spillede 5 kampe. 5. Jeg vidste lige 4, men det må jeg meget undskylde. Og min kæreste var der også. Og jeg tror godt, I alle sammen ved, hvem min kæreste er. Ellers så må I se i min video, hvem min kæreste er. Men jeg kan lige få lov til at se. For helvede, hvad jeg fik til. I må lige se den her medalje, jeg fik. Sådan her ser den ud på forsiden. Og ser sådan her ud på bagsiden. Og jeg må lige holde ud med, min stemme er sådan her. Ja, det fucker mig lige lidt op. Men ellers, det var en mega fed dag. Og var til gala bagefter. Og jeg fik lavet en hurtig video med en, der hedder Ida. Men jeg vil bare lige sige hurtigt, jeg må meget undskylde, at jeg kommer til at ryste med min telefon. Men det var fordi, jeg ikke lige havde styr på den. Men ellers, der kommer lige en video med Ida, og det er alle hendes sange den dag. Men ellers, I må like og subscribe til min YouTube-kanal. Og så ses vi i næste video. Og så må I nyde den her video, der gør mig. Men ellers, vi ses i næste video. Jeg vil bare lige sige, mens vi venter på Ida, hun kommer, så vil jeg bare lige sige, at der kommer på et tidspunkt, hvor hun kommer til at synge en sang, at man ikke har sin kæreste mere. Men jeg har stadig min søde kæreste. Hej. Det er dejligt at se jer. Hej, det er godt. Svømmer rundt i regnen og husleje. Der er ingen plads til sjov og ingen andre udveje. Det er bare sådan det. Det er bare sådan det. Og det er en dårlig dag, kassen er sur på dig. De siger ord, der kunne efterlade skudhuller. Ja, det kan være svært. Det er bare sådan det. Jeg er ikke så voksen, som jeg gik og troede. Hverdagen og kløen, den er så kold. Jeg er ikke så frygtløs, som jeg gik og troede. Det er bare et barn, der blevet tvunget til at være modig. Sover nu, hvad lyser tændt for at snyde monsteren og din sang ind i mig. Hvor der bare stadig mørkere. Og gemmer du døren og din hand om aftenen, når du hører lidt ind i mig. Hvor der bare det eneste hun ønsker sig er en nat med
Jeg er bare et barn, der er blevet tvunget til at være mig. Sort-hvide lyser tændt for sneen af monster under din seng. Inde i mig bor der bare stadig mørket op. Gemmer du dig under dynen om aftenen, når du hører lyden? Inde i mig bor der bare det eneste, nogen ønsker sig. En nat med morfar. Bare en nat med morfar. Bare en nat med morfar. Tak, hvor er I søde. Nu kommer der en sang, som I måske kender, som hedder Jeg kan rigtig godt lide dig. Og man må meget gerne synge med, hvis man kan det. Du er den eneste, jeg svarer med det samme. Du er lige god energi. Du er den eneste rigtig snak sang. Det er som om der er noget, du ikke tør sige. Der er en som dig i universet. Mine venner siger, det er god kemi. Jeg har fundet lidt mod langt ned i flasken. Så nu er der noget, jeg gerne vil sige. Jeg kan rigtig godt lide dig. Jeg ser noget i dig. Jeg er forelsket i dig. Kan du ikke være sammen med mig? Jeg kan rigtig godt lide dig. Jeg ser noget i dig. Jeg kan svinge mig på i dig. Jeg kan ikke være sammen med dig på den måde. Jeg vil bare så gerne holde i hånd. Tror du det er en god idé? Vil du ikke? Jeg så ikke komme. Hvad skal jeg sige? Nej, måske. Jeg kan jeg ser noget i dig. Jeg er forelsket i dig. Vil du ikke være sammen med mig? Jeg kan rigtig godt lide dig. Jeg ser noget i dig. Jeg
you alone, spejder den aller sidste dans. Du beder ikke og byder, der skal mere nok hen i min krop. De siger, hvorfor sidder der, du bestøtter mig også. Tag at smile lidt mere, så får du godt. De burde vide, de burde vide. Jeg er en bænke varmer, jeg ved at bænken hammer. Og jeg har selv valgt til at sidde lidt her, det føles godt at være inde til. Jeg er en bænke varmer, bare rolig og klammer. For væk blomster, ja det blomster just. Bænke varmer. Ændrer min mund lyder alt for dumt, så jeg gider ikke småtalk om venner. Jeg sidder her, ja, trives ikke i støj ud af min søndagstøj. Jeg vil tage den lange vej hjem til dig, som kender mig. De siger, hvorfor sidder der, du består af mig også. Tag at smile lidt mere, ja, så får du det godt. De burde vide, de burde vide. Jeg er en bænke varmer, jeg ved at bænken hammer. Og jeg har selv valgt til at sidde lidt her, det føles godt at være inde til. Jeg er en bænke varmer, bare rolig og klammer. For væk blomster, ja de blomster just. Bænke varmer. Jeg sætter ind til skolepladsen. Måske i skolen, jeg ønsker ikke at være nogen anden. Nogen anden. Den næste sang, den skrev jeg, fordi at jeg var lidt ked af det over, at der var en, der ikke ville være kærester med mig. Og så skrev jeg den her sang, som egentlig bare var sådan min egen lille fantasi. Og det hele er selvfølgelig bare for sjov, og jeg mener det overhovedet ikke. Her kommer Håber din kæreste dør. Jeg har gemt noget, jeg har gået og troet, der var noget imellem dig. Det må være noget, jeg har fundet på, for din kæreste vendte jo om. Du til pæn imod det, eller gør det det? Du får det set, når vi skal ses igen. Jeg ved godt, der ikke er noget, jeg kan gøre, så jeg håber lidt, din kæreste dør. Hun kunne snuble lige foran min bil, ulykker sker hele tiden. Og en dobbelt fantasi, det er så kedeligt i virkeligheden. Jeg har en
Jeg har gået længe, jeg har prøvet at glemme. Pinligt, det er egentlig. Jeg griner sikkert sammen og siger, jeg er skyld. Så jeg håber lidt, den kaster død. Folk kan skubbe sig på en travperron. Ulykker sker hele tiden. Og nu bare blind. Fed fantasi, det er så kedeligt i virkeligheden. Jeg havde en drøm, det var det værste mareridt. Jeg vil se mor, når du har det sakket. Alle klæder i sort, kun gør mig ind. Pause, kan du binde samgivet. Og ja, jeg ved godt, det er helt forfærdeligt. Jeg bare og det er selvfølgelig bare for sjov, men jeg mener det. Jeg lover, jeg vågner om et øjeblik. For det skal man jo. Jeg vågner dårligt nu. For jeg er en vanvittig idiot. Ikke sige det til nogen. Jeg havde en drøm, det var det værste mareridt. Jeg vil se mor, når du var min sidekick. Alle klæder i sort, kun lave mig med. Begravelse, bryllup i den samme kirke. Jeg ved godt, det er forfærdeligt. Jeg bare det er selvfølgelig bare for sjov, men jeg mener det. Jeg lover, jeg vågner om et øjeblik. Nu skal vi spille en helt ny sang, som ingen har hørt endnu. Som også handler om at være ked af det, fordi nogen har slået op. Fordi det er bare en træls følelse, specielt når de meget hurtigt får en anden kæreste. Men så kan man jo skrive nogle sange, eller høre nogle sange. Den hedder Sofa. Sådan går du så mange gøs. Du var sammen med hende, vi flyttede sofa for. Du havde ingen tid at spille, og hun ikke bare din veninde. Så du var færdig med at elske mig, så vil jeg vide hvorfor. Nu har jeg fået alt jeg sagde, jeg ønsker mig. Det er tid til at have dig. Til at have dig. Til at have dig. Jeg lukkede dig ind. Det var det du ville. Pas nu lidt på mig, for jeg så mig først. Jeg satte livet på spil. Jeg sagde ting, jeg troede jeg aldrig skulle sige igen. Du lovede jo sådan noget, det ville du aldrig gøre. Nu er du blevet bare endnu en lavere streg. Det er tid til at glemme dig. Til at glemme dig. Det er sjældent, at det er en aften, som man har gået rundt og tænkt sig. Det sker jo lige meget. Men ved det, livet er næsten det er aldrig nok. Du er sammen med hende, vi flytter sofa for.
tak til hvem end der sagde det. Tak. Nu kommer der en til ny sang, som jeg lige har skrevet, som betyder ret meget for mig, fordi den handler om, hvordan jeg altid har følt mig lidt som sådan et rumvæsen fra en anden planet, som bare ikke helt passede ind. Måske fordi jeg bare har ADHD og har autisme. Og det skal jo ikke stoppe en for noget. Men det handler den her om. Den hedder En anden planet. Jeg tror det er mig, for jeg er i hvert fald ikke herfra. Jeg håber at de henter mig. Jeg er som en fisk på land, en trampolin, uden fjeder, en skaldet mand, uden sin hat, jeg er et pas. Alle steder, jeg er i hvert fald ikke herfra. Det her, det er min menneskedrøm. Kom, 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 kom nu og hent mig. Jeg synes, jeg er ventet længe nok. Jeg er ikke et menneske, jeg er ikke en pige. Jeg er fra et helt andet solsystem. Kom, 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 kom nu og hent mig. Jeg synes, jeg er ventet længe nok. Jeg er ikke et menneske, jeg er ikke en pige. Jeg er en alien fra en anden planet. Den er superkraft er ubrugelig på jorden, hvis ikke man har præsteret social software i hovedet, hvor end jeg kommer fra. Håber jeg de mere som mig. Kom, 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 kom nu og hent mig. Jeg synes, jeg er ventet længe nok. Jeg er ikke et menneske, jeg er ikke en pige. Jeg er fra et helt andet solsystem. Kom, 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 kom nu og hent mig. Jeg synes, jeg er ventet længe nok. Jeg er ikke et menneske, jeg er ikke en pige. Jeg er en alien fra en anden planet, hvor alle siger, hvad de mener. Der er ingen ord imellem linjer. Mine egne regler og rutiner. Og når jeg ligger i mit alien-seng og føler jeg er helt igen, så er jeg hjemme. Kom, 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 kom nu og hent mig. Jeg synes, jeg er ventet længe nok. Jeg er ikke et menneske, jeg er ikke en pige. Jeg er fra et helt andet solsystem. Kom, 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 kom nu og hent mig. Jeg synes, jeg er ventet længe nok. Jeg er ikke et menneske, jeg er ikke en pige. Jeg er en alien. Kom nu og hent mig. Jeg er ikke et menneske, jeg er ikke en pige. Jeg er en alien fra en anden planet. Hvor er I søde, tak. Nu er vi nået til den sidste sang. Og så skal man altså bare synge med. Her kommer den med hunden jo. Små hunke højst, uden finder det fornøjeligt. Jeg kan ikke lade være, når jeg ser en idiot. Hende ser mig i min øjne. Det er mennesker for højt.
Så jeg lader dig lige på min energi for tro. Der er tænkt på øverste hylde, der er svær at nå. Det er svært for andre end os at forstå. Det er til dig, der ikke ser mig, når jeg er. Det er til dig, der bare går ind i mig, kan du være der. Fra en bikstik, jeg til den på plads, og du skal passe på, for jeg er en træs. Til dig, der først så løber mig, hvad er der? Det bliver dig. Man skulle tro, vi er på jorden. Man ser de blomster, der gror. Nogen skyder op med over hele den. Og nu står jeg her i regnet. Nogen drukner, der vokser. Gid det bare for mig, der var født i Bethlehem. Der er tænkt på øverste hylde, der er svær at nå. Det er svært for andre end os at forstå. Det er til dig, der ikke ser mig, når jeg er. Det er til dig, der bare går ind i mig, kan du være der. For en bikstik, jeg til den på plads, og du skal passe på, for jeg er en træs. Til dig, der først så løber mig, hvad er der? Det bliver stikker til den på plads, og du skal passe på, for jeg er en træs. Til dig, der først så lav på mig, hvad er der? Det er til dig, der ikke ser mig, når jeg er. Det er til dig, der bare går ind i mig, kan du være der? For en bikstik, til den på plads, og du skal passe på, for jeg er en træs. Til dig, der først så lav på mig, hvad er der? Little bit of time. Little bit of time. Oh no, oh no. Little bit of time. Tusind tak. Hvor har det været hyggeligt. Tak.